navn er Per Larsen. Vi er i Langå Kommandopost. Vi er i Langås 1246 anlæg. Nå, okay. Jeg har været i S-banen i 2 år, og så flyttet til Jylland, og her i 7 år har jeg været i Langå. Så den der. Og den, så kommer den der. Okay. Derudover har vi et tog i spor 3, og igen slukket isolering, og der er grønt signal ud mod Randers. Og så venter vi bare på, at de skal køre. Så vil vi se, at signalerne, eller isoleringerne slukker, og du kan se et følgetog på vej ud af stationen. Og som du kan se, så kører han der. Så kunne han komme herover lige om 2 sekunder. Sådan der. Og der får signalet også på forbikørsel Woods. Og så følger man ellers bare ud af stationen. Og når man passerer U-signalet, så vil det også falde på stop. Og så er han forladt stationen, og jeg kan trække togvognen tilbage. Og det gør også ved bare at tage håndtaget op, ud og dreje det til venstre. Men det er sportshavnen i Langå. Og der kan man se, at der holder en Arriva i spor 1, og der er signal ud mod Aarhus. Og det er grund til at se, om det er, fordi at isoleringen er slukket, og det betyder, at der er besat nede i spor 1. Vi har også i spor 4, der har vi et arbejdskøretøj, der er også besat der. Og vi har sat signalerne på annulleret, så han kan køre frem og tilbage. Men vi skal sende en togvej fra Arrivaen i spor 1 ud mod Aarhus. Og det gør vi at trække håndtaget ud og trække til venstre. Og så kommer signalen.
kan du også se, de her hopper. Det bevæger sig. Der. Gider I kalde ud her i Langå, at 64-53 kører fra spor 1 i dag?
Søren i 30 40 ned efter 54 59. I orden? Nej. Det var tovejersopløseren, der betød, at jeg godt må trække håndtaget tilbage. Toveren er opløst, og toget er ude af stationen. Den kommer lige lidt, og den når til tredje isolering før stationen, så kommer formanden i gang. Drej sporskiftet igen. Træk håndtaget ud, så falder soldaten. Det vil de gøre igen. Så vil man se, at isoleringen er fri, ikke besat, der holder ikke noget derude. Så drejer man. Så mens den er rød, så er den omstillet, og når den hvide plade kommer op igen, og der bliver ro på, så er der kontrol på sporskiftet. Det er en rive, der skal i spor 3. Trækker håndtaget her, og igen, hvis jeg kan ikke dreje det håndtag, hvis ikke sporskifteren står korrekt. Det kan du se der. Og hvis nu sporskifteren ikke står korrekt, så kan jeg ikke dreje håndtaget lige meget, hvad jeg gør. Så sørger linealerne og klinkerne for, at jeg ikke kan gøre noget. Jeg hedder Line, og jeg er stationsbestyrer i Banedanmark. Vi befinder os i Langå. Jeg står i Langå kommandopost ved sikringsanlægget, som er 1246-anlæg, som er den ældste type, vi har. Det er et elektromekanisk anlæg, hvor selve centralsikringen ligger i de her linealer og håndtag, som gør, at vi kun kan stille signaler, hvis sporskifterne står rigtigt. Grunden til, at vi står her, det er, at den 27. juni, der bliver den her gamle kommandopost nedlagt, fordi at vi er ved at udrulle et helt nyt signalsystem på hele Banedanmarks strækning, som så når til vores område. Og så er det jo så sportavlen, som er 46-delen, som er elektrisk. Men hele centralsikringen er mekanisk. Det ligger i linealerne og håndtagene. Og hvad er det så? Man kan ikke stille signal, før sporskifterne står korrekt og er låst? Nej, det kan man ikke. Nu skal jeg prøve at se, hvad skal jeg næste gang. Hvis nu jeg prøvet at stille et sporskifte skævt, så kan man se det. Og det næste vi skal, det er, at vi skal til have en gennemkørsel i Aarhus spor 2. Nu har jeg drejet sporskifte 122, så det står skævt. Hvis jeg så prøver at lave udkørslen til Aarhus spor 2, så klinker jeg håndtaget ud, og så forsøger jeg at dreje det, så sidder det fast. Og det er fordi, at betingelserne for at få signal ikke er til stede. Fordi det er et befaret sporskifte 122, det står forkert, så vil sikringsanlægget ikke tillade, at jeg sætter et signal. Hvis jeg drejer det igen her, der har vi jo smoothzone. Soldaten der, det er sikring mod utidig omstilling. Så den kontrollerer, eller hjælper mig med at kontrollere, at der ikke holder noget i sporskiftet. Så når jeg udklinker håndtaget, så skulle den gerne vælte for at indikere, at der er frit. Og det gjorde den også. Og det er fordi, at her hjælper sikringsanlægget mig med at foretage togvejseftersynet. Det hjælper mig med at kontrollere, at der ikke holder noget i sporskiftet, så jeg kan omstille sporskiftet uden fare. Så det vil jeg gøre, ved at dreje sporskiftet håndtaget. Og der er rødt lige nu, hvor det er under omstilling, fordi der ikke er kontrol. Og så kommer der kontrol på sporskiftet, så bliver det hvidt igen til blodet. Så tænker jeg togvejshåndtaget, og så ser jeg, om jeg kan dreje det. Hvis jeg kan dreje det en lille smule, så er de mekaniske betingelser til stede. Det vil sige, de befarede sporskifter står rigtigt, og dækningssporskifter står rigtigt. Og hvis jeg kan få det over
i 45 grader, så får jeg tovejsfastlægningen. Så jeg klinker tovejshåndtaget ud, og så forsøger jeg at dreje det de første, hvis jeg overhovedet kan få det væk fra over i 0 grader, så er de mekaniske betingelser til stede. Det vil sige, at de befarede sporskifter og dækningssporskifter står rigtigt. Og hvis jeg kan få det i 20 grader, så er de elektriske betingelser også til stede. Det vil sige, at der er kontrol på sporskifter og dækningssignaler, overvåget sporinstallationer, varslingsanlæg og traktorveje. Hvis jeg får den i 45 grader, så er togvejen fastlagt. Det vil sige, at jeg kan ikke tage det tilbage igen nu. Kommer derover. Og hvis jeg får den i 90 grader, så er der signal. Så har vi en gennemkørsel i sporten. Hvis nu de elektriske betingelser ikke var til stede, hvis der fx var en sporinstallation, der var besat i utide af en lille metalspåt eller et eller andet, så ville jeg kun kunne få håndtaget i 45 grader. Så vil jeg stadigvæk have fastlagt en togvej, og så vil jeg have en anden mulighed, f.eks. at sætte signal stop og rykke frem eller indrangere. Sikringsanlæg, der er alle sporinstallationer i togvejen overvåget. Lige præcis den her type, der er nogle af hvor det ikke er overvåget i udkørselsenden. Så derfor skal man altid huske på det der med, at det er stationsbestyrelsens ansvar at foretage togvejseftersyn. Den er bygget ind i anlægget efterfølgende, så den sidder lidt så. Og det er jo selvfølgelig, fordi den besætter nogle sporinstallationer i togvejen, så falder de elektriske betingelser, og så skifter signalspærremagneten fra hvid til blå. Lige om lidt så kommer regionaltoget fra Aarhus og besætter sporinstallationerne i togvejen, jeg har lavet til spor 1, og så skifter signalspærremagnettabloet fra hvid til blå, fordi at de elektriske betingelser i togvejen ikke længere er til stede. Det der sker, det er når togvejen den bliver opløst, fordi at sporinstallationerne i togvejen bliver besat og forladt i den rigtige rækkefølge, så vil der poppe sådan et lille hvidt hjørne op igen, som så indikerer, at togvejen er opløst, og jeg kan tage signalhåndtaget tilbage igen. Og så kan jeg så tage togvejen tilbage igen. Og signalhåndtaget på plads. Og så er sporskifterne så også frigivet, så jeg kan rette dem op igen. Dem skal jeg bruge til den næste togvej, jeg skal lave. En gennemkørsel i spor 3. Så vi kan få lynet igennem. Udkørsel til Viborg-sporet. Og den er så lidt speciel, fordi den er afhængig af blokken ud til det nye signalsystem. Så lige nu har den kun lavet fastlægning, og signalet har skiftet til stop. Men køretilladelsen kommer så først, når betingelserne er til stede ude i det nye system. Og det kommer et par minutter før afgang.